Svanehøj er en verdenskendt pumpeproducent til det maritime marked. Vi har siden 1960'erne leveret 14.500 pumper til gasmarkedet verden over. CS Fuel-pumpen løser to af de primære problematikker, som findes i markedet for neddykkepumper. Den ene er clogging i pumpen, og det andet er boil-off-gas. Clogging løses ved, at vi har en selvrensende filterløsning, og boil-off-gas løses ved, at vi har en højeffektiv motor. Det særlige ved CS-pumpens LNG-filter er, fordi vi har redesignet tanken om, hvor det er, man skal filtrere gassen. Den primære måde at gøre det på i øjeblikket i markedet, det er nede ved indlet af pumpen. Det vil altså sige, der hvor gassen går ind. Hvis man tager den løsning, så betyder det, at man forsøger at rense al den gas, som skal igennem pumpen. Vi har vendt det en smule om og sagt, hvad er det for nogle dele i pumpen, som har brug for at blive renset, således at vi ikke renser mere af gassen end den gas, som er nødvendig for pumpen. Vi har oppe i pumpen et specielt hybridleje, og så har vi en motor. Begge de dele har brug for at få en ren gas igennem sig. Den rene gas får vi ved, at vi har indlettet, hvor vi skubber gassen igennem pumpen, kører udenomkring, og så kommer vi op til filteret. Filteret sidder i dischargen heroppe, og den effekt, det har, det er, at det øverste løbehjul herinde, det laver en pulling-effekt. Det vil sige, at du har faktisk et sug ned igennem forbi motoren. Filteret er designet på sådan en måde, at det primære gasflow løber omkring filteret og skaber en rigtig høj hastighed. Den høje hastighed er med til at skrabe partiklerne af, således at filteret ikke klokker. Samtidig er der en meget lille lysning i bunden af filteret, som gør, at et minimalt flow, kun det nødvendige flow, går igennem filteret, smører lejet og køler motoren, og dernæst går det videre igen. Den løsning gør, at uanset om vores pump kommer til at køre i dirty LNG, så vil den altså operere yderst tilfredsstillende. CS-pumpens motor er specifikt designet til LNG-markedet. Det vil sige, derfor er den også specifikt designet til både at sidde i den her pump og til de konditioner, den skal arbejde i. For at reducere boil-off-gas i pumpen har vi designet motoren med en permanent magnetmotor, hvilket vil sige, at vi har magneter i rotoren. En sådan løsning gør, at modsat konkurrenterne, som går med en induktiv motor med en virkningsgrad mellem 84 og 88%, så har vores motor en virkningsgrad på 97%. Den hævede virkningsgrad gør, at vi har mindre boil-off-gas, og derfor har vi løst den primære problematik. Hver eneste CS-pump bliver testet i vores kryogene teststand. Det vil sige, at vi tester i flydende nitrogen ved minus 196 grader. Med den teststand, vi har herude, så er det derfor, at vi kan garantere over for kunderne, at hver eneste pump, vi leverer herfra, lever op til kundens forventninger, i og med, at vi har testet i et miljø, som faktisk er værre end det, som den skal ud og operere i senere. Det har været essentielt for os, at pumpen har været nem at vedligeholde. Vi skal overholde krav, der hedder 5 år og 25.000 timer, og det er et krav, vi har sat internt i Svanehøj. For at skifte filteret, jamen det sidder oppe i dischargen, og ved hjælp af et special tool, så er det super nemt at skrue det af og skifte filteret. Det skal gøres hver 5. år. Det næste vil være eventuelt leje i motoren, og det gøres egentlig ved at linde de her 12 møtrækker op i toppen. Det er samlet med stavbolte, så derfor kan delene bare tages fra hinanden, samme adgang til motoren. Efter nogle år kunne man også forestille sig, at der vil være slid på slidringen, som findes nede i pumpeslænderen. Og fuldstændig samme metodik som ved motoren, så har vi stavbolte hernede også. Det vil sige, at i stedet for top, så linder man boltene ned i bunden, og så er hele pumpeslænderen en skilt af. Så ved ret få indgreb kan vi altså skille hele CS-pumpen af i atomer, og lige så hurtigt sætte den sammen igen. Når man investerer i CS-pumpen, får man adgang til hele Svanehøjs service og aftersales, som er markedets største og bedste service og aftersales setup, med over 100 specialister og afdelinger i både Danmark, UK, Kina, Japan, Sydkorea, Singapore, Frankrig og USA. Vi har for nylig opkøbt virksomheden CCS i Californien, som har mere end 30 års erfaring inden for neddykket LNG-pumper i forhold til service og reparation.